Hej YouTube, værsgo, det er Which det til means Follow 20. Den der mand her, I righteousness is ser, sitting on det, the det er inside altså of ikke lige me. noget. Oh God, Det I er don't bare en think y'all robot, heard what I hvis I just kan said. se det. You know where your appetite comes Så from. nu vil jeg lige gå ind Your og appetite comes spille from inside. multiplayer. When you start feeling yourself get hungry, Vi kunne lige tage en you look tilfældig, over bare lige across for the room and see a piece of teste pie. af og sådan noget. Inside. Mens You vi start venter, så vil desiring jeg godt that snakke om, pie. at Because you've tasted of det that sådan går pie ud på. Det er sådan once lidt before. skydespil, men det går And ud you på. know how grandma's Det er, pie at du tastes. skal, See, that's the du skal problem, vende my nogle brother. baner. We have not really Du skal, tasted for eksempel, of så the skal du gå hen righteousness of God. til deres bane, og Because there ought to ligesom be på en something måde så in us fladet, men that det er ikke et slag. craves to live Det er right. sådan, at du skal stå ovenpå, og så kan du så skyde de andre og sådan noget. Når den er på fanden. There ought to be something in us that when we wake up in the morning, we say, God, enlarge my footsteps, that my feet don't slip. Den fortsætter, You don't hear what I'm saying. But look, we live in this generation right here. Well, I might as well go ahead and do it. Så har vi scout til at starte med. Han kan løbe hurtigt. Rigtig, rigtig hurtigt. Well, we Det er det can't med be det. perfect all the time. We can't be. Og lige meget om navn, fordi det er bare... Det er en, der kan lave en... Okay, because my Bible tells me in the book of John. Why is it so quiet in here? Because I need the church tonight. Det er sådan et... My Bible tells me in the book Hvis of der er John nogen, der ikke ved, hvad det er, det burde I egentlig gøre. 7 through 10. Hvis der er nogen, der ikke ved, hvad det er, så vil jeg gerne lige hurtigt fortælle. Det er et Not he that speaks in tongues, pistolagtigt lignende. not he that run around the Hvor det er church, sådan, at... not he that we got to keep covering up every Sunday with der sheets, bliver and you get up and lavet- go get in another sheet. Not you, but he that doeth Og det er righteousness sådan, at der is bliver a lavet... son of God, and he that doeth not righteousness does not belong to De God. fyrer automatisk. De rammer simpelthen... De skyder automatisk, når der kommer ud forbi. Og nu skal jeg lige holde en pause en gang imellem, men... Og med den her scout her, så kan du simpelthen hoppe dobbelt. Nu var en blå hold. Så kan du holde dobbelt, og det er rigtig, rigtig sjovt. Nu skal jeg lige væk fra mig, for han er vildt irriterende. De får sådan nogle bedre våben, de See, får John opgradering til deres 15 våben. said this, Det er helt vildt. and the Det scribes er and the en, der Pharisees skyder. came to Det er den Jesus der våben, and de said, har. well, when you going to tell us whether or Det er not you be the son of rigtig God? When meget. you going to tell? Det var And Jesus said, noget. well, what you think I've been doing all this? I've been De telling her. you. I've been showing you De by der to example. løber der, Well, han we er lige still ret med det. don't. He said, you know why Ham you der, don't know dem der, ham der. by now that Han I'm gør the så son of usynlig, God han bliver sammen til en because anden you do en not fancy belong to me. en. Så de der, It de don't ikke take kan a se, at rocket det er ham. scientist to tell people what Det sin kan de, og jeg is. vil helst ikke And begynde the den der, reason så why dør the jeg, og det er church, jeg my ikke God, mig. is so behind in power. Jeg døde Y'all think ad power was someone who had en a good time in rundsav. church? Oh, the power of Tillykke. God. Oh, Nej, hvad the fandt jeg service her? was so high. Jeg It was so fandt en high, but it paintbrush. wasn't deep Den er enough. god for. And that's what's Nå, så kan wrong man have with us. en genstand. Hvis de gider den ikke, så gider de simpelthen ikke den. Power don't change nobody. Så går du hen, så går du en Death is scout. what changed Så nok det somebody. han. Lord, I wish I had a church in here tonight. Nej, det tror jeg ikke. Somebody Det that's er been laying on their face from en, God that preaches a Eller kind of gospel så that skal when du you walk out of bare, here, you can't even sleep få at lov. night because there's something moving down in your belly that's telling you I gotta get it nu er det right. han. I gotta get my life Det together. er en... Lord have mercy. Whatever happened to the tror power of God simpelthen, that used to hit the church? That we had Jeg to ved take ikke, hvad each den other er home? That we had to pull the car over on the side of the expressway? Denne genstand kan bruges af Soldier, Demonman. Det er sådan set det, den kan bruges i. Altså, der er nogen, der kan bruges den. I'm supposed to be teaching right here. Og det er godt, man kan finde ting og sådan noget. Så nu går vi lige ind You know why we don't feel it? Because we're in the false Ved du hvad, anointing, det var her. mother. Hvor Because we're in the genstand. temporary fix. Og jeg tror, at det Oh var my Demonman. Og så en Because we're in plastik, the så skriver det sensationalism der. for the moment. Og så er sådan en der. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Læbebomber. Thank you, Lord. Den er god. Den er Thank you, rigtig, rigtig god. Lord. Sig det bare. But Der er that ikke thing kastet ain't eller got noget in lavet. your belly yet. Og så lavet den lavet. Oh my God. Hvis vi nu går hen, Wait. så Sit down, sit jeg down, vil sit down. gerne have ham her, så skal vi have en, hvad var det, vi skulle have? I gotta do this. Hvis hun skulle have ham der. Så har vi ham simpelthen sammen. En glæbekasse, jeg godt lide. Jeg elsker den. See, Så jeg må springe den i luften. Isaiah 61 and Det 10 kan man said, skyde, "Yes, så nu vi skyder her, ikke? Nu skal vi skyde ned i jorden. with the righteousness." Den der pigge der ting. Du kan ikke springe den med det. Den springer ikke af sig selv. Jesus button. Så trykker du højre klik. Lige meget hvor du er, hvis du står her til. Og du højre klik. Så mister du faktisk liv af det. He has clothes. Så lad være at stå ovenpå, når det er sådan, at... I'm going somewhere with this tonight.
ain't got to tell nobody I'm a Christian. Hvis det nu er, at du I ain't got skal to put no signs up in my cubicle. have den, så den klæder fast, eller hvad du skal. Listen, Nu har jeg så they ought to be able to ikke see meget my liv light. tilbage, så nu vil jeg så tilbage. Tilbage. When was the last time somebody said to you there's something gør jeg. different about you? What is it about you? If they don't see your light, is it because you ain't got no light? Vores ting er så nok Because lidt the Bible for said you don't take this light and put it under a vores bushel. mappe. You don't hear what Og I'm hvis nu saying. vi lige prøver, vi prøver på en God, vi prøver it's på like lightning. The Det er ikke Bible sikkert, said det lyder that when the light shined, Så det er they en couldn't god idé stand at tage to mit liv op. minister in the Ej, nu er det tabernacle. simpelthen We noget. ain't seen God Det yet. deroppe, den der drejer rundt her, Oh, det er sådan en y'all livkasse. looking at me like something wrong with me. But I'm Yeah. talking about seeing the kind of God that they saw in the Old Testament. I'm talking about Ja, han hearing kan lade være God. at skyde mig, We're så vil hearing jeg være God. rigtig, We're rigtig hearing glad. talented preachers. We're hearing gifted preachers. We're hearing people that's got a know-how. They know the punchline to make you jump up and shout. But I'm talking about hearing the kind of God until Israel cried out, Moses, we don't want to hear God. We want to hear you because we're terrified of his voice. Nu døde jeg så godt nok lige, det var så virkelig irriterende. Så den kan jeg altså ikke lide. Men, så kan man se en masse spillere af sine egne. Hvad de laver og sådan noget. Og sådan lidt. Her for eksempel, det er en, der er ved at blive en Centrigon. Eller han opgraderer den faktisk. Den bliver bedre. Her er min granatkasse. Bare mit, bare mit slæbebomber. De er også rigtig, rigtig gode. Det er de. Hallelujah! Altså, We standing in the church a few minutes ago, and Bishop was saying, some of y'all should be standing because we're in the presence of the Lord. I said, oh, because let me tell you, how you really know you in the presence. You know what? We're in the outer court presence. We're in the holy place presence. Because my Bible tells me that when you get in the divine presence of God, you cannot stand up. Jeg kan bare skrive. When you get there, it ain't no more singing. God have mercy. When you get there, the musicians stop playing. You stop talking. Because when you get in the divine presence of God, He don't want to hear what you got to say. You talked your way from the outer court. You talked your way in the inner court. Now it's God's turn to talk. Det er lidt, men og han er ikke død, eller hvad, han løber der mod os. Han løber der mod os, som om han ville tage vores mappe. Nå, der er en af vores mappe, det er ikke godt. Men, så det er en sniper. Så er vi lige ham derovre. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Oh shit, det var ham. Det var ham. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh no. Jeg er bange. Jeg er rigtig bange. Jeg er rigtig bange. Jeg er meget bange for, at de skal dræbe mig. Okay, han dræbte mig så. Jeg ved ikke lige, hvem det var. Men det var I can't touch that. I can't look at that. Så skal vi så være... I can't hear that in my spirit. Så vi er egentlig No, I can't gossip like that. Sugar. I can't take my clothes off. And this ain't my husband and this ain't my wife. I'm not hearing nobody say nothing. And this is scaring me. Because I want to know tonight Så har jeg where en I'm sugar, og så har jeg shotgun, og så har jeg en... Hvad hedder den? Where is the real church that says ever since I got saved, I can't do the things that I used to do? Where is that church? Okay, jeg drak så ikke, hva'? Du. Oh shit. Okay, ham der, han er meget irriterende. Jeg er meget rej for, at han er en af ikke os. Nå. Så, så kan vi skyde en masse, missiler, eller hvad det er. Kan vi skyde, der er jo en deromme. Og vi er rigtig. Nå, han er død. Skal vi lige en missil der? Oh shit, der var en. Jeg fik ham. Ikke. Det var ærgerligt. Så får man liv her, dukker man lige, fordi hvis nu jeg dør, så er det ikke så godt. Fordi så overlever jeg ikke så lang tid. Men hvis det så er, vi skal lige lade noget.